Hej så alle sammen. I dag starter jeg på YouTube, og I kender mig sikkert godt, Jungs, fra Peters Gaming kanal. Jeg har tænkt mig at spille lidt inden for min present. Ja, I kender sikkert godt Peter Gaming, han er bare lige der. Altså, jeg er her også lige nu. Ja. Vi er i gang med at bygge serveren. Det er bare en lille ting, som vi lige opdagede, eller ikke opdaget, Altså, som vi lige har gjort. Ja. Sådan lidt. Legede lidt med det, og ja. Så fandt vi ud af, at jeg var YouTuber. Og så tænkte jeg, hvad hedder jeg? Ja. Så tænkte jeg bare, mit navn skal nok hedde Patrick Gaming. Så det var sådan set alt for den her video. Så Tak. Og husk at subscribe og like til ham. Ikke den. Subscribe og like til ham. Det vil gøre mig rigtig glad. Og subscribe til mig. ja, altid subscribe til Peter. Hallo. Farvel. Jeg laver snart et 20 subs special. 20 subs. Ja. Det jeg gør sammen med min bedste ven. Måske også ham. Ja. Måske mig, men som vi alle sammen ved, jeg har lige startet på YouTube, så det er nok noget af det bedste, så vi ses. Ses. Og ja, tillykke til Patrick. Hej hej.